præsenteres af Oddset. Det sidste webbet, vi har her i weekenden, det er NFL-opgøret Baltimore Ravens mod Kansas City Chiefs. Der skal vi ud på, at Kansas City de ikke bare vinder, men de vinder med minimum 8 point. Ja, og Kansas City Chiefs er jo en af de varmeste hold i NFL. De har vundet 7 kampe i streg nu. Ja. Og det må man sige, det kom bag på mig totalt. Altså jeg tror, en af mine første balluftbarometer, tror jeg faktisk, jeg havde dem på sidste pladsen. Altså, de og du får skæld ud inde på, ja, inde på forum, fordi men, vi vil gerne debattere noget NFL derinde. Og der er rent faktisk en bruger, som synes, det er mærkeligt, at du ikke har dem højere rangeret efter 7 kampe i træk. Ja, men altså, der kan man selvfølgelig sige, at jeg synes det stadig ikke. Altså, hvis du kigger på AFC-delen, de har PT 6. seedet, og jeg mener også de 5 andre hold, både Jets, Patriots, Bengals, altså nogle af dem er i hvert fald stadig er bedre, ikke? Og vi synes også, at Pittsburgh Steelers stadig er bedre, ja. Selvom de PC lige nu er ude af slutspillet, fordi på grund af Kansas City Chiefs, ikke? Altså synes jeg stadig, at Steelers spiller bedre. De har bare været rigtig hårdt ramt. Altså taler vi med et hold, som har den kvalitet, eller taler vi med et hold, der overpræsterer? Det er et hold, der overpræsterer lige nu. Ja. Det synes jeg er bestemt. Altså de mangler deres bedste spiller, Jamal Charles, deres running back. Det var derfor, at det var, at de var 1-6, eller 1-5 var det bare, hvor man tænkte lidt ligesom. Altså, det er også vildt, at der er 1-5, og så går 8-5, altså, ikke? Det er det, altså uden ham, så tænker man, hvordan kan det kunne lade sig gøre? Ja. Men det lykkedes, og jeg tager hatten af, Andy Reid, deres head coach, suverænt, hvordan han har trænet det og holdt op til at kunne levere på den måde. Det beviser jo lidt, at her der har vi tale om et helt andet hold. Ja, det er det. Altså, det er en vildt god enhed. Ja. Så du kan godt tage en enkelt eller to eller tre komponenter ud, så er det altså stadig en sindssygt stærk enhed. Ja, det er det i hvert fald. Og det er også fordi, de byggede op omkring grundstenene. Det er et rigtig stærkt forsvar. 2 relativt gode offensive og defensive linjer. Og der kommer du bare rigtig langt, fordi hvis du kan beskytte din quarterback, hvis du kan lægge pres på modstanderen quarterback med kun 4 mand, jamen, så kommer du rigtig langt. De møder Baltimore Ravens, som har haft en frygtelig sæson. Ja. De har så også været ekstremt hårdt ramt af skader. Jeg tror, det er det hold i NFL, som har ramt af allerflere skader. De har sat 18 mand på den der såkaldte IR-liste. Det er der, hvor det er, at det er en sæsonskade. Ja. Simpelthen, at de kommer ikke tilbage resten af sæsonen. Mm. 18 spillere. Det er blandt andet Terrell Suggs, som er en af hjørnestenene i det Super Bowl-hold her for et par år siden. Ja. Joe Flacco, der var quarterback i den Super Bowl-sæson, er også væk. Steve Smith, deres rutinerede receiver, som spillede fremragende sæson i Tampa skadet, er også ude, ikke? Ja. Så, og Justin Forsett, der havde en fremragende sæson. Vi behøver ikke alle 18, altså. 18 er det var sådan. Og det er det, der problemet nu, det er, at de har et rigtig svagt angreb. Ja. Og op imod det her forsvar, så er bare svært ved at se, at dem er brugt som hovedscorer over 14, måske, altså over 10 point. Så hvis vi skal koge fongen ind til en suppe, eller suppe ind til en fong, så kan man sige, Baltimore Ravens, det er et hold, som sejler rundt, og de mangler rigtig, rigtig meget, både på toppen og i bredden og i dybden osv. Og de er altså op mod Kansas hold, som bare kører på alle navler lige nu. Så derfor så mener vi, at de vinder med minimum 8. Ja. Det er sådan, det er. Kansas City, de vinder med minimum 8, og den går du få til odds 1,92 hos NordicBet. Det er sådan, hvis det er, de vinder med præcis 7, så får du krydden tilbage. Ja. Men altså, den er spillet bare op til noget, der minder om 9,5 point. Skal vi lave sådan en lille slangord på, med hvor mange udtryk du kan for penge? Det kan godt. Der er stål, og der er krydden. Og der badler havde vi tidligere med Johnny Møller. Det var, hvad vi nåede her i vores lille weekendoptakt til til NFL, Premier League, og de laver engelske rækker. Og The Globe i aften. Håber, I ser dig på The Globe i aften kl. 19.30 til noget engelsk fodbold. Og lige få skålet julen ordentligt ind. Ellers så ved du, at der er daglige tips her på siden. Og altid masser af gang i den inde på vores forum, især i dagens spiltråd. Og hvad vi ellers kan finde på derinde. Så god weekend, og held og lykke med spillet. Programmet præsenteres af Oddset.